Onsdag den 21. marts rettede en gruppe engelske bombeflyvere et pludseligt angreb på København. I byens centrum blev flere bygninger truffet, og folk på gaden blev beskudt af flyvemaskinernes maskingeværer. I BBC's danske udsendelse fra London den samme aften blev det udtalt, at Royal Air Force med dette angreb havde rakt det danske folk en hjælpende hånd. Her er resultaterne af denne hjælpeaktion. 83 uskyldige børn og ca. 50 voksne københavnske borgere blev ofre for luftangrebet. Den franske klosterskole i Frederiksberg Allé blev totalt ødelagt, og her var det, at den engelske hjælpeaktion krævede flest ofre.